Hej, vi hedder Rigmor, og vi har indspillet her i Dynaudio Unheard på Skanderborg Festival. Hvordan var oplevelsen sådan at være herinde? Det var mega nice. Det var helt vildt chilleren. Ja, det var, der var super god stemning, og der var slet ikke det der normale pres, føler jeg, som når man skal spille en koncert. Fordi det er bare en helt anden setting. Det er den der studie-vibe, der er her. Og folk er mega søde og sådan spørger de, hvad så har I det okay mellem hvert nummer ind i ens ører? Hvordan havde I det med sådan, altså... Når I normalt indspiller, så har man jo altid sin egen måde at gøre det på, og sine egne små rutiner. Hvordan var det sådan at komme ud og stå i sådan en... Ja, nu er man jo inde i glas, og folk kan kigge på en. Og ændrede I sådan på jeres opsætning og lavede om på noget? Jamen, jeg tror måske ud fra sådan en almindelig studiesession, der står man bare typisk i et lille rum, uden der nogen, der kigger på en. Altså, nogle gange har produceren også nærmest et gardin ned foran indtil hans rum der. Så ligesom at stå her, jeg tror, det bliver mere live, at vi også kan se, folk er derude. Måske. Ja. Derfor sådan jeg oplevede, at det føles som at stå i studiet, men alligevel så spiller man mere live, fordi at man får respons udefra. Ja. Det er en meget, meget spøjs oplevelse, synes jeg. Ja. Kan I lige prøve at beskrive lidt jeres lydunivers, fordi at jeg må indrømme, jeg synes der var nogle rigtig fede også nogle effektting på, og der var sådan også fordi lyden er meget klar herude, så man det lyder næsten allerede færdigt, når man hører det herude. Okay. Det er fedt. Så altså, vil I prøve at sætte nogle ord på jeres univers? Altså, vi har prøvet ligesom at lave sådan lidt mørkt, manio-depressivt lydunivers, hvor det både har sådan en lidt punket sådan råhed, men stadigvæk kan have den der meget skrøbelige og blide side. Så vi ligesom prøver at favne altså hele paletten.
Det gjorde I rigtig godt. Tak. Det var en stor fornøjelse at have jer her. Inden jeg lige slipper jer, er der noget, I vil tilføje? Er der noget, I synes, vi lige skulle vide omkring? Altså, er der et sted, vi skal finde jer? Eller er der noget musik på vej, man skal høre? Ja. Der kommer en single på næste fredag. Mm. Det hedder 3. Den 16. august. Og man kan finde den på vores Facebook-side. Og så spiller vi også lidt rundt omkring eller andet. Ja. Spiller til Uhørt. Så kan man komme Uhørt og høre os der. Uhørt den 24. august. Tak for denne gang.